det er streets, det er fabrikken, det er her, det sker, og der er i den grad gang i det her fanarrangement. Hvordan synes du, det er at være til det her fanarrangement? Det er sjovt og fedt. Du rundt, man kan mange fede ting. Ja, men det skal være hyggeligt. Det er godt at gøre de unge glade, så det gør vi med glæde. Hvad synes I om det her fanarrangement? Er det sjovt? Ja. Det er sgu meget fedt. Det er hvor meget jeg sveder. Der bliver gået til den, så jeg spiller med nogle unge drenge og piger. Hvordan er det gået? Var det nogle gode modstandere? Ja, altså der er mange, der kan noget med bold. Det er super fedt. Altså, det er så fedt at se så mange, der kommer ud og spiller her og bare hygger sig og har det sjovt. Det er da meget spændende. Det er sjovt at prøve. Det har jeg ikke prøvet før. Hej. Jeg kan lige se, du har lige spillet mod Vladimir Rodic. Hvordan gik det? Ja, det gik fint. Han er god til at lave tricks. Ja. It's fun. It's fun. We're hanging out and having a good time. They showed some fine skills and maybe Randers FC can sign them. Jeg synes, det er super fedt, at Randers FC vælger at bruge et sted som fabrikken, hvor at man kan virkelig se, hvor meget at fans de bakker op omkring klubben, når de møder op en dag, hvor der er f***ing koldt, og der er mørkt, og der er måske sådan lidt uhyggeligt nogle steder, man lige så møder folk op med deres børn og har det sjovt og snakker med spillerne, og det er sindssygt hyggeligt. Virkelig fedt arrangement.